Ikke business her. Der var han ude. Ej, det kan vi kan da prøve at kigge lidt på den. Det er ikke røde på den. Ja, den skal du se så. Det var lige her. Ja, det er lige præcis. Du ved, fik jeg ikke set på, hvornår eller hvor det er. Men den var også lavet før, du var derude. Den er i fra 70. 51. 51. Produktionsår 19. Nå, kan vi se, morfar? Ja, jeg vil indrømme, det var ikke så åndrigt, men... Helt fantastisk. Der står du og øjet henne fra. Ej, det kan også være stykker og fede igen. Nej, jeg cykler meget. Jeg skal cykle igen i morgen. Det bliver for dyrt at cykle. Selvom du har 671.000, så bliver det for dyrt. Og så er jeg 11.000 for bilen. Det er så mig. Lav og Ole koger. Det bliver hun gerne så for at se. Så. Hvor kan det være, at din er blå? Ja, det har jeg også spurgt mig selv om. Nå. Men jeg tror, det er en. Det har noget med blå Hold at gøre. kæft, du får mange flere end mig. Jeg får ikke så mange stykker. Nej, det der var nej. Dine er større end mine, de er små. Nå ja. Det er, når man har dårlige tænder. Og så slog jeg op der med Du er på, morfar. Jeg håber, du kan bruge. Jeg håber, de lever op til det. Ja, det er virkelig godt. Jeg så lidt på spil,